I TDC's selvbetjening kan du nemt trække en oversigt over virksomhedens abonnementer. Det kan enten ske på virksomhedens CVR-nummerniveau, på virksomhedssiden eller på via kontooversigt, eller du kan søge efter det specifikke kontonummer på søgeresultatet. Når du er på kontonummersiden, vil det samme som også på virksomhedssiden, går du i abonnementsoversigt. Under abonnementsoversigt ser du de kredsløb, som vi har på det her pågældende kontonummer og antallet af abonnementer. Klik download til Excel. Rapporten vil typisk være klar inden for et par timer og vil lægge sig op i rapportindbakken. Du får en mail, så snart rapporten er klar. Ønsker du at få en oversigt over virksomhedens abonnementer på CVR-nummerniveau, klikker du på virksomhedssiden. Under virksomhedssiden har du mulighed for at skifte CVR-nummer, fordi listen skal trækkes per CVR-nummer, du er interesseret i at se jeres abonnementer på. Vælg det pågældende CVR-nummer og tryk vælg virksomhed. Virksomhedens abonnementer vil herefter vises under abonnementsoversigt, ligeledes med typer af kredsløb og antal abonnementer. Klik på download til Excel, og rapporten vil være klar op i rapportindbakke. Rapporten ser således ud og vil indeholde jeres abonnementstyper fordelt på de forskellige typer kredsløb. Vi har prioriteret den på forhånd. Vælg den type, du er interesseret i at se på. Vi deler den op i betaloplysninger, i brugeroplysninger, i abonnementsinfo, i SIM-kort og mobiltyper, datadelingskort, øvrige informationer, såsom opsigelsesdato og spæringsstatus på mobilnummer, og tilkøb og services, hvor du igen har mulighed for at gå ind og vælge og fravælge de ting, du ønsker at kigge nærmere på.